vi så op i mælkekassen med dybdekarre. Og de små formælke, som I kan se, er det ved dine mine delebørn. Dybdekarre. Hej, hej, Kalle. Så her sover de. Og her kan de lege lidt og gå på toilet over. Og her kan vi så se, hvordan de rigtig hygger og putter alle sammen sammen. Det er bare dejligt at se. Kan I sove godt? Ja, godnat. Nå, også dejlig lille pus. Læg du dig ned og put sov. Det var godt.